Bayern München med besøg fra Barcelona i returkampen i Champions League. Barcelona jo med 3-0 sejr i den første, og derfor er vi ret sikre på, at det også bliver spanierne, som avancerer til finalen i Berlin. Men vi skal spille på returkampen, og vi begynder over hos dig, Per. Du er jo Bayern München-fan, men tror du også på dem i kampen, når Barcelona gæster er? Det gør jeg faktisk. Og jeg havde jo bange anelser i forbindelse med den første, hvor jeg sagde, at de ville tabe med mere end et. Det holdt jo så desværre stik. Jeg tror ikke på avancement, der skal man vist tro på meget højere magter for. Mest alt fordi jeg er overbevist om, at Bayern ikke kan holde Barcelona fra at score i den her kamp. Og dermed så skal de op og score fem gange for at gå videre. Det kommer ikke til at ske. Men jeg tror, at Guardiola og kompagni, de får en ærfuld sejr på hjemmebane. En smal sejr, men ikke desto mindre Bayern sejr. Ja, jeg er også lidt fidus til, at der bliver scoret i begge ender, og oddset på, at der bliver scoret over 2,5 mål er ikke alt for godt. Så jeg hopper lige en gang højere op og siger, at der bliver scoret over 3 mål, så spiller Anders Mæsien handicap pengene retur, hvis der er præcis 3, og fin gevinst, hvis det bliver 4 eller flere mål. Ja, jeg tror også, Barcelona får plads, og Suárez kan ikke afslutte lige så dårligt, som han gjorde i den første kamp. Så jeg tror, han scorer Suárez. Nu var det også de to andre, som bar dem igennem i den første kamp, så plejer det at skifte. Så et mål af Suárez. Budene her for os, når der altså er returkamp i Champions League. Husk, vi har også spiltip og analyse på kampen onsdag, når Real Madrid skal forsøge at hente de 1-2, som de tabte med mod Juventus.